Hej og velkommen til den her video, hvor vi jo, som jeg nævnte i den anden video om vindere, også skal have fundet nogle tabere, fordi som i livet, så også i politik, hvis der ikke er en vinder, så er det også svært at finde tabere. Men det kan være, at du giver mig ret. Jeg har fundet lige præcis de tre, du også synes, så giv mig sådan en af dem her. Ellers så fortæl mig, hvem synes du, der er den store taber i løbet af i år. Men min nummer tre, hvis vi kan kalde ham det fra bunden, det er herren her. Søren Pape Poulsen, der for et år siden, der var han manden, at alle skulle slå. Der var han manden, som virkelig skulle overbevise alle om det konservative was back, baby. Nu skulle der virkelig ændres noget. Og vi kan prøve at kigge på meningsmålingen her. Hvis vi går et år tilbage og sætter den her, så gik det jo ikke helt som præsten han prædikede. De konservative, de lå til 15%, og de endte der nede omkring en 5-6%. Det ser rigtig skidt ud med den udvikling, der har været igennem året. Det er også derfor, jeg udnævner herren her til at være min nummer tredje taber. For en mand, som virkelig kunne gå på vandet, han faldt i sin ægtemands historier. Han faldt i, at han aldrig rigtig kom i gang i en valgkamp. Og så var der nok nogen, der havde lidt svært ved at fortælle, hvad var det konservative projekt. Det er han selvfølgelig ansvarlig for. Som jeg sagde i min vindervideo, Alex Vanopslagh var inde, ændrede konservatives, eller Liberal Alliances fortælling fuldstændig, og gjorde det forklarligt. Hvis du ikke kan forklare det, kan du ikke forsvare det. Den her herre kunne ikke forsvare sin egen politik. Det var simpelthen det, der gik galt. Ud over alle hans personlige problemer, så var der ikke nogen, der rigtig forstod, hvad var det ene tal for en vare, han forsøgte at sælge til os. Og når man har det på den måde, ja, så er det måske svært at se, hvorfor skal jeg stemme på dig? Det gjorde folk så heller ikke. Meningsmålingerne er jo så også lidt utaknemmelige. De viser et billede af, hvordan det sidste år set ud. Gik man tilbage og så den historiske kurve, så var det faktisk, at de havde været inde i en kæmpe spike, i stedet for, at han var faldet så meget, fordi han er faktisk omtrent på niveauet ved sidste valg. Men alligevel, hvis du har givet så meget håb til baglandet, så sidder du i en tidsbegrænset stilling, og så er der nok nogen, der gerne vil skifte dig ud. Man har nok været flink at lade ham vente hen over regeringsdannelsen, og så kommer der nok mere og mere muren i baggrunden, og så finder han lige pludselig sit yndlingsjob ude i det private erhvervsliv, og så siger man tak og farvel til herren og for den indsats, han lavede. Nummer to, det er ingen hemmelighed. Jeg er ikke den store store tilhænger af Jakob Ellemann. Det har jeg sagt mange gange under valgkampen. Jeg bryder mig ikke om ham personligt. Jeg synes, han er teflonbelagt. Jeg synes, han er kold. Jeg kan ikke mærke ham. Det eneste, jeg ved, det er, han har faktisk været udsendt en gang. Hans far, han har siddet i Folketinget. Ja, så har han ødelagt Venstre, og ja. Han kunne lige så godt have været konservativ, eller været i Socialdemokratiet, fordi han er en skolepolitiker, som siger det, der skal siges. Og ja, det er jo godt nok. Han har ingen personlighed. Når han stod i debatterne, han forsøgte at erkende det på et tidspunkt, men han forsøgte ikke at ændre det. Som jeg nævnte i min vindervideo om, at alle politikere nu skal ud og være sjove og være på TikTok, ligesom Alex Vanopslagh, så forsøgte han også at lave lidt humor, netop ved hjælp af Alex Vanopslagh. Men når du ikke kan mærke personen, så virker det ikke at være ægte. Problemet for Jakob Ellemann, det er, Jakob Ellemann er ikke en ægte person. Jakob Ellemann er en skolepolitiker, som prøver at være det samme som sin far. Uffe var humoristisk, Uffe var lun, Uffe han havde nogle af de samme kvaliteter, som Lars Lykke havde. Et behageligt menneske, hvad er han af? Jakob Ellemann, undskyld udtrykket, han virker som en kold skid. Hvis de ikke var lykkedes med at komme i regering, så skulle man have fundet en ny chef for partiet igen. Nu kan man gemme sig lidt bag. Jakob Ellemann, han fik jo en fin bil og solgte alle vores værdier, alt hvad han havde lovet, alt hvad han personligt havde garanteret ville ske. Det solgte han, fordi han fik en fin bil. Men i det mindste, så er han nu vicestatsminister, hvilket har overhovedet ingen betydning, men det kan man sælge, når man står på kongressen næste år og skal sige, se venner, det gik godt. Vi bragede tilbage i meningsmålingerne, men Jakob fik jo en flot bil. Hvis vi netop kigger på meningsmålingerne,
skal jeg lige igen hen og have den ændret til den seneste for et år siden. Så holder de jo niveauet nogenlunde, men der skal vi tænke på, det er jo efter, at man har smidt både Lykke og Inger af, at man er hernede. Man lå på 24% ved sidste valg. Og det her er det, der bekymrer. Det er et yderligere fald i meningsmålingerne efter, at man er færdig med at indgå regeringen. Man er ikke blevet populær på den her beslutning i baglandet. Hvis man går over og kigger på Liberal Alliance, de siger nok rigtig mange tak til Jakob Ellemann, han gerne vil i en regering. Og det er det, der er det store problem, det er, hvad pokker er det, at man får, når man får Jakob? Hvem er det, at hvem er det, der skal stemme på dig? Det er jo det igen. Der er ikke rigtig nogen, der kan forklare, hvad hans projekt er, udover at Jakob skulle have en ny bil. Det fik han, og hvis man er tilfreds med det, ja, men her er min næststørste taber, for det mindste, så fik han da lidt ud af valget. En, der fik intet ud af valget, andet end flere problemer, det er herren her, Morten Messerschmidt. I meningsmålinger, ja, dem kan vi jo kigge på med det samme. Det er stabilt. Stabilt dårligt. Virkelig ringe i forhold til deres sidste valg. Hvis vi kigger tilbage på valget, så kan man se, der er nok nogen, der ønsker sig tilbage, dengang man var på størrelse med, ja, det er jo Moderaterne, man er på størrelse med her. Nu er man hernede. Der er meningsmålinger fra andre bureauer. De viser, at ja, man er faktisk man er på vej ud af Folketinget. Morten Messerschmidt blev frikendt af Melder Feldt. Nu skal han finde et projekt. Nu skal han finde en sag. De forsøgte at blive socialdemokrater. Det døde de af. De kan ikke vende tilbage til flygtningindvandrerpolitikken. Der er ikke stemmer i det mere. Pia Kjærsgaard ude nu og vil forbyde fyrværkeri. Jeg er ikke den store fan af fyrværkeri, og jeg så også gerne folk, de nøjes med at skyde af den 31. i 12. Men forbuddet virker bare rigtig godt. Det er noget, det folk, de vil have rigtig meget af. Igen, du taler til et segment, der måske er så langt op i alderen, at dit største problem, det er ikke, om de vil stemme på dig, men det er, om de når at dø, inden de kan stemme på dig næste gang. Dansk Folkeparti ender som det nye kristendemokrater, hvis de ikke snart finder en ny retning. Sidst måling, jeg så 1,8-1,9% af stemmerne. Herren her har årets største projekt foran sig, det er, hvem pokker kan jeg finde, der gider at stemme på os? Han er årets taber i min verden. Det kan være, han også er det i din verden. Og hvis ikke, så ved du, hvad du skal gøre. Skriv hvor meget jeg tager fejl ned i bunden. Og ellers så skal du have en rigtig god dag. Og tak, fordi du gad at høre mig vrøvle endnu en gang. Jeg bliver ved med at vrøvle ved, for der sker jo altid et eller andet i politik. Og selvom I ikke kigger, så får jeg jo også lidt ud af at sidde og snakke til internettet. Tak, fordi du var med.